Hvad så alle sammen? Ja, og velkommen til vores lille blog her i København. Så, yes, velkommen. Stop, hey, vi forandrer alt. Glem nu bare din navn, da du bliver kaldt. Vi gør aldrig noget halvt. Stop, hey, vi forandrer alt. Glem nu bare din navn, da du bliver kaldt. Vi gør aldrig noget halvt. Stop, hey, de går fra by til by, for mennesker til at få et bedre ry, når det regner skæt. Så venter mig og William på bussen her, for at komme ind på FCK stadion. Ja, det er rigtigt. Ja. Så er vi kommet til parken. Nu skal vi bare lige finde der, hvor udbanen de skal sidde, så Kom vi fra kan komme ind. Vejle. Ja, kom Vi fra kan jo Vejle. godt. Ja. Så er vi klar til at tjekke ind her på FCK stadion. Et yndigt land mod nord, vi står sammen, rød og hvid, vi kan mere end I tror. Selv når vi taber, rejser vi os op igen. Vi er fuld fart på banen, vi er alle. Så er vi fandme kommet ind på stadion. Så fortsæt Vejle. Holger danske vågner, og den danske bane går amok. Vi maler himmel, Så var det den her. og vi er på banen, det er det næste skridt. Vi går lå, smil, taler verdenssprog. Når Eriksen er på banen, kan der kun blive mål. Vi går lå, smil, taler verdenssprog. Ingen her kan til med løsne år, snakker lær på år. Fuck Hjalte. Ja. Ja. Og William, hvad siger du til 0-0 til halvleg? Det er rigtig fint. Ja. Meget fint. Ja, det spiller sgu meget godt. Ja, det gør det. Kom så Vejle, mand. Kan... Kom så! Jeg siger ikke mere. Pis, mand. Vi er et yndigt land mod nord. Vi står sammen, rød og hvid, vi kan mere end I tror. Selv når vi taber, rejser vi os op igen. Vi er fuld fart på banen, vi er alle sammen mænd. De skal se det danske flag, Danmark vinder hver dag. Holger danske vågner. Og græsset er bit, og VM-pokalen bliver det næste skridt. Vi går lå, smil, taler verdenssprog. Når Eriksen er på banen, kan der kun blive mål. Vi går lå, smil, taler verdenssprog. Ingen her kan til med trodsene på, snakker lær på sport. Så var mig og William sige godnat nu. Ja. Nu skal jeg være klar til endnu en dag som blogger i København. Ja, ikke inde i København, det er jo på biblioteket. Ja. Så, godnat. Så godt. Så er vi klar til dag 2. Nu sidder vi i metroen og på vej til Rådhuspladsen, fordi vi skal til Hovedbiblioteket, så vi skal nemlig møde den kendte. Så, god dag. Så står mig og William på Biblioteket her i København. og venter på den hemmelige gæst. I skal glæde jer. Han er virkelig sjov, og han er virkelig fræk. Så er vi kommet sammen med William Elmark. Vil du sige noget til vores vlog, William? Det er en god toast. Det er fandme godt. Hvad med din monster? Den er monstergod. Du kan jokesene. Det er i orden, William. Så var William lige her, bare lige kigger lidt og lige ser lidt, ja. Men nu har vi lige været sammen med William Elmark. Han er fandme sjov. Ja, det er han faktisk. Så glæder jeg til at se en kommende video af mig og William Elmark og William her. Så det skal nok blive. Stop, hey, vi forandrer